typ han våra killar. Och välkommen till den här videon. Vi tror inden I ser bagfra, kan vi se drengens tiste. Der lige vask der. Den der. Det var en. Og vi bor, på Nylandsvej 22. Jeg håber, at I liker. Så kan I se min video. Ja. Jeg er bag huset. Og så. Ja. Vi ses i næste video. Lukas, du skal like. For ellers sker jeg tæsk.